Realkreditlånet på ejerboligen er den største udgiftspost på budgettet for de fleste boligejere, og derfor er der god grund til at sikre, at man altid har det rette lån. Det kan dog være svært selv at følge med i renteudviklingen og at vide, hvornår det kan betale sig at omlægge sit lån til en højere eller lavere rente. BTV tilbyder derfor, i samarbejde med Concilium 21, at overvåge dit lån for dig og give dig besked, når det kan betale sig at lægge lånet om. Som kunde får du et opstartsmøde med en uvildig rådgiver, en statusrapport hver kvartal med et overblik over dit lån, direkte besked, når det kan betale sig at lægge lånet om, og uvildig sparring om dine muligheder for at omlægge lånet. Vi tilbyder også at gøre arbejdet for dig, hvis du ønsker at omlægge dit lån. Du kan få mere at vide ved at scanne QR-koden og besøge vores hjemmeside, hvor du også kan se, hvem du skal kontakte for at optimere din boligøkonomi.